Sejt. Han tager meget godt. Det er pænt godt slået. Hvad siger du, Jens? Tak. Det er ikke hverdag, man ser sådan nogle lækkerier fra Anders, men okay, fair nok. Kom så, vis hvad du duer til. Jeg ser, om vi ikke kan gøre det lidt bedre. Sindssygt. Er du okay? Hvad fanden laver du? Sindssygt kælling! Lån let til nye briller eller det, du har allermest brug for. Ansøg nu og få pengene i morgen.